Goddag YouTube. Altså, i dag skal vi have en rundvisning på Zoo World, og jeg skal nok smide IP i beskrivelsen, ja. Men ja, som sagt, det her det skal blive en rundvisning, og vi starter med at se. Jeg ved godt, det er ikke så pænt igen, men det er her, hvor jeg bor. Her har vi en masse ovne med en masse hoppers under her, som vi kan se. Så en masse også her, og sådan, så det går ned, alle sammen ned i den her chest. Og det er nemlig så skide smart, fordi så skal jeg ikke til at gennemrode hver eneste år. Ja, det ved jeg nok godt allerede. Der er vores lille enchantment table. Der er ikke så meget mere at sige om det. Fordi grunden til, at man ikke kan opgradere level 30 her, det er fordi, at det kan man allerede i spawn. Så derfor er den bare en lille bitte. Den her er kun til enchanted ting, som der står. Ja, det her, det skal også lige væk på et tidspunkt, men som I kan se, så er det ellers kun enchanted ting. Det her, det er bare sådan lidt det, man får rigtig meget af. Det kommer her i. Og det her, det er alt, hvad man kan finde i minen. Enderpearlsene, de skulle nok også lige være væk, og glowstone. Men det er lige det eneste sted, vi kunne finde til det. Det her, det er sådan en random chest, som der er alt muligt lort i. Og det her, det er madchesten. Lige refill, sådan. Det er bare, hvor der er masser af mad i. Det her, det er sådan lidt værktøjskassen, hvis man kan kalde det, det er sådan lidt forskelligt. I musikdisket, det er bare fordi, de kunne ikke være her, så kom de herop i stedet for. Og det er enderchesten, ikke sådan rigtig noget specielt. Jo, mit gamle sværd. Det nye her, det er Fire Aspect 2, Knockback 2, Sharpness 3, Unbreaking 2. Den her bedre har ikke Fire Aspects, så derfor tog jeg den, selvom den har Sharpness IV og Unbreaking 3. Lige meget med det. Det var det. Og så herover har vi havnen, og her er vores hvedefarm, og dernede er vores mine. Og den her togbane, det er en min lillebror har bygget. Jeg ved ikke lige hvorfor han har bygget det, men det har han åbenbart gjort. Så har vi også kartoffelfarmen her, og der er nogle små ovne, dog ikke med hoppers, som ender i en chest, fordi det fylder for meget. Men der er 4 kister med masser af kul i. Ja. Og så har vi en gulerod her, gulerødsfarm her, og det er ikke tilfældigt, den er her, at det ikke var kartoffel, det var her gulerøddene derovre. Det er fordi, at grisene, de skal jo have gulerødder til at parre sig med. Og så dem, der bliver til overs, de kommer så her i. Her masser. Og så har vi også den her, en kofarm her, og en kyllingefarm her, og en sukkerrørsfarm heroppe. Og så er der en masse forskellige slags arter af træ. Dark oak wood, tror jeg nok det var. Almindelig oak wood og acacia og så videre. Det der hus, det er min lillebrors hus, og også den deroppe. Det er fordi, han vil bo så tæt på mig som muligt. Nå, det her, det er en AFK-maskine, som min lillebror prøvede at lave. Det gik vist ikke helt så godt. Her, det skulle have været en hestefarm, men jeg kan ikke lige forstå, hvor de blev af. Jeg har tøjet dem og sådan noget. Det hus er en af min lillebrors ven, Nikolaj. Han går i 3. klasse, tror jeg nok. Han bor der. Så har vi en vandmelonfarm, det er her jeg tager min vandmelon fra, og en pumpkinfarm, den kan vi faktisk lige til at høste. Og jo, så kan man jo sell hand på serveren, sådan her. Så får man får desværre kun 5 kroner for en græskar, men sådan er det. Jeg gider ikke høste dem, det tager for lang tid. Så er der også den her, det er egentlig bare en forsøgshvedefarm-agtig ting, det er ikke sådan, at det er meningen, den skal være rigtig stor, det er bare sådan, at sådan lidt smart, så kan man gøre det der, ja, det er jo tilbage igen, og så noget nyt igen. Det synes jeg, det var rigtig smart. Så det gjorde bare, eller det var bare sådan lige et prøveting, så kunne vi måske gøre den større på et tidspunkt, det ved jeg ikke. Se, så vælter det allerede op med her. Ja, sådan. Men ja, det var lidt om, og det er min lillebror, der lavede den trappe. Ja, og hvad er det jo? Her er vores forfarm med lidt forskellige slags uld. Der er vist noget, nej, der er ikke noget chest nu bare. Nå. Heroppe er der så en, der skulle have været køer her, men jeg ved heller ikke, hvor de er blevet af. De er også blevet væk.
have nogle leads til, hvis de skal ned i den her ting. Cowkiller-farmen hedder den. Eller Cowkiller-maskinen. Og den foregår simpelthen, det var så smart, jeg så på YouTube. De store køer, de kan ikke komme derned, men det kan de små køer godt. Eller, nej, nu vil jeg lige forklare det på en anden måde. Meningen er, at man står heroppe, og så parer man alle køerne. Og så kommer der små unger, og de kan jo være i en blok. Og så når de vokser så store, dem her, så kan de ikke være her, og så bliver de mast, og så dør de, og så falder deres skidteravelse hernede i chesten. Det synes jeg var skide smart, så det gjorde jeg. Ja, det var sådan lige lidt, hvad vi havde på Superworld. Der kommer nok lige en episode lige om lidt, om nogle dage, hvor vi skal ned i minen, fordi den har jeg ikke tid til at vise. Det er meget stor, eller den er ikke helt så stor, som den var på den gamle Superworld, men den er okay stor. Og der miner vi efter diamanter. Det er rigtig godt. Men ja, tak for det, fordi I gad at kigge med. Mit navn er The Lollers, og vi ses.